en rigtig fin hjemmeside, hvor det er nemt at finde og bestille nogle gode steder. Vi bor tre familier her i huset, og der er masser af plads til os, og vi nyder virkelig faciliteterne. Der er en rigtig dejlig pool, og så omgivelserne her omkring er virkelig smukke. Der lever vilde kaniner herude i de grønne områder, så det er et rigtig dejligt sted. Byen Manacor har et lille lokalt marked, hvor der kommer lokale mennesker og handler med deres varer. Og hvis man handler i supermarkedet, så kan man faktisk også få nogle lokale varer fra området her. Så det er et rigtig dejligt sted. Der er heller ikke så langt til strandene, og de er virkelig smukke. Så vi nyder virkelig at være her. Men vi kan helt klart anbefale det, og vi kommer i hvert fald igen. Finca Jorca. Urlaub dir was.